Der er morgener, hvor jeg ligger i sengen og tænker, om jeg skal stå op, eller jeg bare skal tage et glas piller for det overstået. Ved du, hvorfor jeg ikke gør det? På grund af dig. Det eneste, der betyder noget for mig, det er, at du får dit liv tilbage. Hvor meget ved du om kostskole? Jamen, det er vel der, man sender sine børn hen, når man ikke gider være sammen med dem. Kimi Lassen, hun var vidne til dobbeltmord tilbage i 1994. Jeg tror måske, det var elever fra Griffenholm Kostskole. Dit liv pram. Dit liv pram. Har I fået en kollektiv hjerneblødning? Og præmien for at nedlægge årets særlige trofæ er et sommerhus i Provence. Lad os komme i gang! Felix, har du set hende siden dengang? Nej, det har jeg ikke. Hvad med, hvis hun er død? Eller gift. Er der en forskel? Jeg er her for at hjælpe dig. Jeg gør dig ikke noget. Hun er lige så skyldig som de andre. Kimi prøvede at sige sandheden. Hun prøvede. Alle andre holdt deres kæft. Hun har ikke fortjent det her. Jeg gør det hjemme nu. Stop snakke ham. Du går for langt, Karl. Hvad siger du? Jeg har bedt dig til mig. Har det? Jeg har ikke brug for det. Nu er der folk derude, der forsøger at slå vores eneste vidne ihjel.